test af Christian Kamiller. Big Bad Smitty, 3-kanals preamp med en clean kanal, også kaldet, ja, den hedder bare clean. Så er der en crunch kanal, der hedder brown, og en lille kanal, der hedder juicy. Der er boost på clean kanalen, og der er boost på lead kanalen, og samtidig så på lead kanalen er der sådan to game strukturer, man sådan kan blande. Men jeg prøver lige at spille lidt clean først. Preampen kører op i en line mixer rain, splitter line mixer, ned og fodrer en TC G sharp med et rum og et delay, op i en Marshall 9005, EL34 baseret rør, powerampen 2x50 watt, to ADA split stacks med en V30 øverst og en EV12L i bunden, det samme i begge sider. Ibanez RG470, EMG 89, EMG SA og en EMG single coil pickup i humbucker format, EMG H tror jeg det hedder. Thank you.
også.